Vi har sådan en mærkelig bar. Skal vi snakke? Kakao. Okay, du vælger, hvad for en vi skal starte med. Og så har vi den her. Så har vi den her. Så har vi Vingummi og sådan en mærkelig kage. Og så sådan noget. Hvad er det? Det er frugt, tror jeg. Sådan noget frugt. Frugtbestiller. Ja. Okay, hvad for en vil du starte med, Kriller? Altså, har jeg ligesom sagt. Okay, starter vi den her. Og Man kan godt se, at det her det var smeltet før. Fuck, de er retarderet. Det er faktisk ikke så dumme. Bare lige Der er crisp. Kan du give mig større? Ud af 3. Nej, 1 til 4. Hvad? 1 til 10. Okay, jeg synes, det er En 5'er. 6'er. Det smager de der lille. Nu er min tur til at vælge. Jeg vil have den her. Det smager de der lille. Med køb i brus og sådan noget. Det er fra Tyrkiet, eller? Men det ligner smager sådan bare med nødder. Okay. Der er meget chokolade her. Det er fordi, det er det eneste, man har købt der. Ej, chips har de også meget af. Ej, det ligner sådan en vinstang. Nej, det ligner sådan noget dime. Rigtig det er. Den er lille inde. Smager det af Kinderæg. Det får 3. Jeg tror, det er Kinderæg. Bare en Nesquik. De har bare sat deres logo på. Rip. Måske skulle vi lige vente rigtigt. Fuck nu. Hvad for en vil du have nu? Vingummi, ja. Okay, jeg skulle lige have noget drik, fordi jeg havde sure slik. Jeg tror, de er sure. Tag noget til mig. Ja. Og vi er tilbage nu. Velkommen tilbage igen. Vi har fået noget vand. Så vi skulle jo Prøv at høre. så Prøv at høre det der, alt det der sukker. fuck, det lyder retarderet. Jeg ved bare ikke, hvad det betyder. Det lyder bare sjovt. Ej, jeg kan allerede smage det. Ej, det lugter surt. Okay, jeg vil have en rød. Det vil jeg også. Ej, det lugter surt. Men jeg elsker surt slik. Okay, 3 tøjne. Og hvad er nu smager? De er bare ikke så sure. Og de er bare mega gode. Prøv lige den røde kolder. Fuck. De er lidt sure. Den røde var lidt sur. Den her kan du bare små spise af med. Det er din tur. Ej, det er for kagen. Det er fucking ulækker. Det er sådan en slags donut. Ej. En halv værd. Ej, den er ulækker. Prøv at se alt det der lag med det der mærkelige noget. Det ligner nærmest det der. Ej, der er hår inde i Kriller. Prøv lige at mærke her. Okay, okay. Der er et eller andet hvidt derude. Vi glemte at give dem her stjerner. Nå, det her. De får Den giver 10. 10 giver jeg den der. Hej, den- god endnu. Det er ikke så værst. Det skulle fucking dårligt. Ej, hun kan godt smage, at det smager dårligt. Hvad gør vi med det? Sluger det, Kriller. Slug det for helvede. Så er du en mand. Fuck, det var dårligt. Det er virkelig sødt, der. Ja, det har jeg ikke at friske op med. Og en hurra. Det har vi prøvet den her. Nej. Skal vi tage den? Ja. Kriller. Hvad? Okay, jeg tror lige, jeg har købt den her 2 gange. Der er sådan chokolade inde i. Den der, den får 2. Den er kage.
Jeg får du 2,5. Jeg bruger 1. Okay. Ja. Nu er det sådan... Nu skal jeg vende den rigtigt. Nej. Det er også lige, hvad det er din smag... spejlvendt. Det er også lige, hvad din smag Der er sådan noget chokolade. Der er sådan noget chokolade med. Jeg har faktisk også smagt sådan en her med kokos. Ja, kokos. Smager den godt? Det smagte helvede til. Og jeg er tørstig. Så spillede det ud over altanen. Fordi vi var hos sådan nogen, vi kendte, og så kunne jeg ikke lide det, så kom jeg til at spille ud over altanen, så ramte en bilrude. Bilen. Nej, det var bare chokolade. Jeg troede, det startede et bilalarm. Hvad skete der? Det ved jeg ikke. Og den her, den kommer op på mig. Krallers nye kanal. Vi har lavet en ny kanal. Den kommer også op på vores gamle, men den her kommer også op på den nye. Det er så mærkeligt ud. Altså, var det ikke sådan noget flydende noget-agtigt? Det er jo hårdt. Ja, det lever. Og så laver vi måske også en video i dag. Det ved vi ikke helt. Det kan godt være eller en til. Der er sådan noget karamel eller noget. 3, 2, 3, 2, 1, nu. Det smager som den der med karamel. Okay. Fuck, den er god. Det giver jeg 8. Det gør jeg også. Nå. Nu prøver jeg den her. Og så vil jeg lige lave nogle storytimes. Nej. Det fortæller jeg dig senere. Jo. Skal jeg åbne? Det bliver sådan en børneløs på. Eller det kan jeg ikke gøre, det er børneslik. Jeg så det voksenslik. Kan der blive nogen ude? Der er en Der voksen. er fucking... Der er ingenting i den. Øj. Så Nej. står der, hvad det er for nogle smag, men det står jo på tyrkisk. Eller tyrkisk. Nej, tyrkisk. Nu ved jeg ikke, hvad sprogspasser. Eller du skal ikke æde alle vingummierne. De ligner sådan nogle Skittles. Okay, vi skal Jeg vil have en lilla, fordi det er mine yndlings Skittles. Er du klar? 3 lige. Vi skal også have en orange, grøn. Grøn og en kugle. Vi mangler de røde. Bare lige fyre dem nogen ud. De kan ikke komme ud. Jo, der var der en. Er du klar? Alle sammen på en gang. Nej, vi skal ikke have dem på en gang. Vi lægger dem her nu. Vi starter med en lilla. Lilla. 3 stykker nu. Det kan være nærmest som frugter med nems. Det er Skittles, det her. Det er tyrkisk Skittles. Så prøv en rød. Det er virkelig dårligt. Det var dårligt. Det var virkelig dårligt. Det smagte som den var for gammel. Ja, jeg købte den altså i lang tid. Den smagte citron. Det var meget cool. Og lidt sur. Grøn. Det smager som ting. Lime. Ja. Jeg kan ikke tage sur slik. Er du klar? Og den var sur. Jeg synes alle sammen, de smager sammen. I er fucking hårde. Det er fordi, de var i køleskabsarrangen. Ja, de kom derhen. Tag det brugte slik. Kriller det her dit. Det må du godt få, når vi er færdige. Hvad for en vælger du, Kriller? Den der giver 4. Nej, 5. Ej, jamen 4, fordi de var fucking hårde. De var mega sure alle sammen. De ligner Skittles, de var bare hårde. Så den lille, det var faktisk ligesom en Skittles. Den lille Skittles. Fordi at den var hård, og den smagte det der... Det er sådan en is der, sådan en skub op is. Og sådan en sjov is, der smager sådan der.
der skal forestille at være sådan noget flydende nede i, og det er jo flækket fuldstændig op, fordi der var så varmt. Og så er det så puttet i køleskabet. Det er sådan en lang steg. Og så ligger det jo selvfølgelig ovenpå den. Forestil dig noget hår nu. Og der er et hår. Det er mit hår. Og de har skilt. Kan du ikke kigge min ud? Fuck, de er store, mand. Kræfter med tykkel, mand. 3, 2, 1. Det smager som en kage, jeg kender. Det smager fint nok, men de smuldrer pæmmer. Ja. De smuldrer meget meget. Nå. Hvor meget giver vi den? Den giver vi. Jeg giver den 3. 2. Den smuldrer meget, og den smager på chokolade. 2. Jeg kunne ikke så godt lide den. Den smuldrer meget. Kan vi sige, at jeg købte bare chokolade? Og jeg købte knap så mange vinkum mere. Men det var fordi, der var ikke så meget af det. Det samme, det var bare det, der var i Danmark. Jeg kan også godt lide de her Kims chips der. I udlandet, der står til når du er sulten for sjov. Jeg troede, det ville stå på tyrkisk. Ja, men vi må nok hellere slutte videoen, Kaller. Tak til for... god ende. Tak for I så med. Ja, Og I må rigtig godt like og abonnere til Abonner. vores nye kanal, så den også kommer på. Vi ses. Og vi ved ikke, hvad den kommer til at hedde.